Hej, jeg vil gerne vise min kreative opgave i lægemiddel, og i denne lille film vil Jacko og jeg lige kort præsentere følgende 5 områder. Administrationsveje, absorption, metabolisme, distribution og eliminering. Jeg starter med at vise administrationsveje, og den første er parenteral. Og der vil jeg stikke IV. Her vil jeg indføre kanylen med lægemidlet. Og her sker der hurtig optagelse, da det kommer direkte i blodbanen og uden om tarmen. Og så har vi rektal. Som indgives heroppe. Og her er der også relativt hurtig optagelse, da lægemidlet kommer i blodbanen, inden det kommer til leveren. Og så har vi oralt. Og der indgiver vi lægemidlet her i munden. Sådan der. Og her er der langsom optagelse, da lægemidlet kommer til leveren, inden det kommer til blodbanen. Jeg vil fortælle om absorption af lægemiddel. Lægemidlet optages ved aktiv eller passiv transport. Og ved aktiv transport, der bruger cellerne energi, og der har jeg tegnet en celle her. Og ved passiv transport, også kaldet diffusion, der bruger cellerne ingen energi. Her kommer det gennem transportporer over cellemembranen. Og her er en transportpore, og så kommer det igennem her. Og hos hunde, der er det især den kraniale del af tyndtarmen, hvor absorptionen sker. Og den kraniale del er heroppe. Og her på kurven, der ser vi tidsforløbet over lægemiddel, koncentrationen i plasma, og arealet under hver kurve, det her, er absorptionsfraktionen, som er den del af den indgivne dosis, der absorberes. Og den del af lægemiddel, som optages i blodbanen, kaldes biotilgængelighed. Og herpå ser vi så, hvor hurtigt det optages ved IV og IM og subkutan og peroralt og som peroralt depottablet. Og ved peroral indgivelse er der nogle faktorer, som kan påvirke absorptionen fra mavetarmkanalen, som er mavesyre og fordøjelsesenzymer, vandopløselighed i tarmindhold og fodring. Så vil jeg fortælle om metabolisering. Og metabolisme, det er omdannelse af stoffer, og det sker i leveren. Og stoffer, som er optaget i tarmen, kommer til leveren via vena porta, som vi ser her, inden de kommer ud til resten af organismen. Og det kaldes first pass effekt. Dette kan medføre, at nogle stoffer nedbrydes for hurtigt, da en af leverens hovedopgaver er at fjerne stoffer fra blodet. Her kan man så anvende prodrops, da disse først bliver aktive efter metabolisering i leveren. Så vil jeg fortælle om distribution, som er fordeling af lægemidler. Og det sker ved, at det føres rundt i organismen med blodet. Fordelingen afhænger af forskellige faktorer, som er lægemiddels pH, om det er surt eller basisk, og lægemiddels evne til at diffundere over cellemembranen, og jo bedre diffusionsevne, jo bedre fordeling, som ofte sker fra høj til lav koncentration.
Og så er der binding til plasmaproteiner, som er alfa-globuliner, beta-globuliner, gamma-globuliner og albumin. Og den del af lægemidlet, som ikke er proteinbundet, det er den frie del, som er her, er farmakologisk aktiv og kommer ud til de væv eller organer, hvor det skal yde den aktive effekt. Og den frie del, den kan omdannes eller nedbrydes i leveren eller udskilles med nyrerne. Og den proteinbundne del vil fungere som depot og frigøres gradvist, som den frie del forsvinder. Og den ser vi her, hvor der er lægemiddel, som bliver bundet til protein, og så kommer den herhen og fungerer som depot og bliver frigivet gradvist. Så vil jeg fortælle om eliminering. Nyren renser blodet ved glomerulær filtration, og her udskilles den frie del af lægemidlet og efterhånden også den bundne del efter frigivelse. Og ved tubulær sekretion, der udskilles både den frie og den bundne del af lægemidlet. Og ved tubulær reabsorption, der bliver vand reabsorberet, og lægemidlet koncentreres i præurinen, og dette medfører en vis tilbagediffusion af lægemidlet fra præurinen til blodet. Og sur urin diffunderer let tilbage til blodet. Det ser vi her. Den sure urin, den kommer i blodet. Og den basiske urin, den udskilles i høj grad med urinen. Det har vi her. Og den er glad, fordi at den udskilles med urinen og kommer ud af kroppen. Og så har vi ekskretionsvejene, som er gennem urinen, og gallen, som sidder her ved leveren, og fæses, som kommer ud her, og sved, som kan komme ud her ved poterne, og gennem mælk, som vil komme ud her, hvis det var en tæve, og så ved udåndingsluften her gennem munden.